En time inden, der får jeg blackout, hvor man bare tænker, jeg kan ikke huske et ord på det papir. Men det var jo netop der, at jeg skulle få det blackout. Jeg var jo sygemeldt med stress i 5 måneder. Men budgettet er jo basically som at stikke en finger op i vejret og sige, jeg tror på det her, men jeg ved ikke. Det var ligesom sådan der, hvor jeg blev nødt til at ringe til bestyrelsen og sige, at jeg skal have en pause nu. Hvad er succes for dig, og føler du dig succesfuld lige nu? Jeg tror, det er vigtigt, at man definerer sin egen succes, fordi så stræber man efter noget, der måske er uopnåeligt. Trine Hansen. Ja. Fra Party in the Box. Ja. Velkommen til. Tak for det. Til vores lille podcaststudie, som... Det er et ret lækkert, der er jeg vil mene, det måske er Danmarks bedste podcaststudie. Jeg vil sige, at jeg har været med en del podcast efterhånden, og jeg har ikke været så lækkert et sted her, så det vil jeg give dig ret i næsten. Fedt. Vi sidder på restaurant Den Tiende i Aarhus, og får lov til at låne et lille hjørnebord her, og lige om lidt skal vi have noget rigtig, rigtig god frokost, og skal tale sammen den næste lille times tid omkring alt mellem himmel og jord, men primært i forhold til iværksætteri. Ja, spændende. Jeg tænker, at der er rigtig, rigtig mange, i hvert fald dem, der nok kommer til at lytte eller se til det her, der godt ved, hvem du er. Ja. Men det er altid anderledes, når man skal sætte sin egen ord på. Ja. Så vil du ikke starte med at prøve at introducere dig selv og hvor du kommer fra? Jo. Jamen, jeg hedder jo Trine og Hansen til efternavn, og jeg er 33 sommer, er det ikke det, man siger? Og jeg kommer her fra Aarhus. Jeg er født og opvokset her. Sådan lidt nærmere, så hedder det Egå. Det er Egå. Lidt uden for Aarhus. Egå Risskov derude omkring. Har egentlig gået, folkeskole og sådan noget derude. Og været på HHX inde i Vejleby. Der er sikkert nogen, der lytter fra andre steder i landet, men det er også inde omkring Aarhus. Og så har jeg arbejdet en del år i Selling Group, som dengang var Dansk Supermarked. Og sidst inden, at jeg fik lyst til at starte iværksætteri, var jeg hos en virksomhed, der hedder Maki, som primært er distribution af legetøj. Så fornemt. Der kommer lækkerier her ind fra siden. Det er dejligt. Ser fancy ud i hvert fald. Ja, det ser godt ud. Så inden jeg valgte, at det skulle blive det store iværksættereventyr, der har jeg haft en del erhvervserfaring inden, som jeg faktisk er rigtig glad for. Ja. Cool. Og kan det passe, det er 2017, du starter Party in a Box? Ja. Har efterhånden hørt historien et par gange før, ja. I forhold til, hvordan du startede den. Ja. Men måske til dem, der ikke ved, hvordan og hvorledes, kunne du så ikke prøve at sætte lidt ord på det? Jo. Men også lige så meget hele det her, hele tankegang om at bevæge dig ind i, jeg vil kalde det sådan lidt... ingenmandsland, hvor det er, at du hopper ind i iværksætterverdenen, som er langt fra, fra det, det, du måske tidligere har været vant til. Altså, det skal siges, at iværksætteri, det har altid været i mit hjem. Både min mor og min far har drevet eget virksomhed. Ikke sammen, men hver for sig. Intet stort, altså på højde med det, jeg også driver. Så jeg tror ikke, det har ligget langt fra tanke til handling, men det, der egentlig sker, det er, at jeg har altid haft været meget forkælet i forhold til min fødselsdag. Der har altid været fuld Rebecca på dem, og mine forældre gjorde meget ud af, at det skulle være nogle fede dage. Og da jeg så sidder på kontor i Selling Group der er jeg faktisk, fordi jeg ikke tog en længere videregående, der er jeg ret ung i forhold til dem, der sidder på kontor med. Så de har jo børn, og skal holde de her børnefødselsdage. Og det bliver sådan lidt sådan en rigtig øvefølelse. Det er sådan, pis, nu skal jeg have 23 børn inde i mit hjem, og han vil gerne have det fodboldtema, og det kunne ikke rigtig magte opgaven. Og det var jeg bare sådan, det kan da ikke passe. Altså, det er da det fedeste at holde en fødselsdag. Altså, det er det, hvor man ser sit barn blive mega glad og sådan noget. Og det, der tror jeg bare, der opstår den her spire af, at kan det virkelig passe det her? Og så begynder man jo, altså man går jo ikke fra sådan tanke til handling med det samme, man går jo og grubler lidt over noget. Jeg tror, noget af det første, der skete for mig, det var det der med, at jeg skulle finde et navn til det her. Hvad skal favne det, jeg gerne vil sælge? Så det var noget med et navn og noget med et logo. Så skal man jo også have et CVR-nummer. Så det skal man finde ud af. Ja. Hvad er det for noget? Det er også noget med, hvor meget må du tjene, før du skal have et CVR-nummer.
Og en af de ting, jeg også, når jeg er ude og holde foredrag, siger ret hurtigt, det er med at blogge dit domæne. Fordi at, har du et fedt navn, så kan det også hurtigt betale. Ja. Så det er sådan nogle, det er sådan nogle småspiger, der kommer, og det tager faktisk mega lang tid at komme i gang, synes jeg. Ja. Har du oplevet, at der var nogen, der hapsede dit domæne? Jamen altså, jeg har en drøm om at få partyinabox.com, men det er jo optaget. Nå, okay. Men optaget på den måde, at der ikke er nogen, der drifter det. Men der er jo nogen, der køber gode navne ind, mm. og så skal de have en rigtig god sum penge for at få det. Ja. Men jeg har blokket faktisk hurtigt SE og FI, altså Finland og Sverige, som jeg også ejer i dag, men som ikke er... altså, jeg har ikke noget på domænerne. Nej. Så det er bare for at have dem i banken? Ja. Og være sikker på, at hvis det er, at det lige pludselig skulle vise sig, at du kan internationalisere din forretning, så... Så skal du ikke tænke, jeg synes, jeg så noget for et stykke tid siden med en rigtig, rigtig stor virksomhed, der skulle betale mange, mange, mange millioner af kroner for at få, jeg kan huske, om det var EU eller .com, ja. Hvor at, det var også, det var vist, jeg kan ikke huske, om det var, men det var hans største råd, det var, når du alligevel starter, det koster ikke mere end de her 50-100 kroner. Om året. Ja, præcis. Det er helt vanvittigt. Det er det værd. Det er så meget det værd, og jeg tænker også sådan, at hvis jeg skal køre videre, så skal jeg jo have sådan Skandinavien, så jeg mangler jo endnu. Så dem, som hører med, lad lige være med at tage NO. Ja. fordi det skulle jeg da også have blokket. Men nu må vi se. Ja. Det sker 100% på et eller andet tidspunkt. Og der skal jeg også finde ud af, hvad jeg gør der. Og hvordan begge dine forældre, nu siger du selv, at de har været iværksætter på en eller anden måde. Tror du, at det, at du har set, hvordan det har fungeret, og hvordan deres hverdag har været, at det har gjort det nemmere for dig at tage beslutning om at så sige, nu har jeg den her gode idé. Ved du hvad, nu prøver jeg at give det et skud dengang, hvor du sad og fik idéen. Jeg tror, der er nogle parametre. Jeg tror, der både er den, om man selv synes, det er nemt, men jeg tror også det der med opbakningen. Altså, de har jo også haft en spire en eller anden gang, så de må også kunne forstå spiren i mig. Så opbakningen og tro på, at det projektet kan lykkes, det tror jeg, det giver noget. Men jeg vil så også sige, at jeg har også set mine forældre, begge to, have været langt nede med stress. Jeg har også set dem begge to arbejde ekstremt meget, når vi var på ferie og sådan noget. Så det er jo heller ikke med uden forbehold, at man ser det. Men det tænker man ikke på i starten. Altså i starten er det ideen og hele det her med at få noget til at blive til noget. Men det er også nogle ting, man har med i baghovedet, når man har set forældre, der har egen virksomhed. Ja, for jeg tænker nemlig netop, som du siger her, at når du starter ud, så er det mere potentialet og mulighederne, der måske sådan, er op og fylder i dit 100%. Hoved, og det er ikke så meget konsekvenserne ved det, som du måske godt har været bevidst om, men måske på en eller anden måde, at det har bare ikke fyldt så meget dengang, fordi at der var det spændende, og det var nyt, og det var din drøm, du skulle have jagt. 100%. Altså, jeg tror også det her med, at jeg tror også, det er lidt noget personligt, fordi jeg er sådan en, så får jeg en idé, Så brænder den inden i mig. Altså, en dag fik jeg en mulighed for at åbne en pop-up shop i Bruns Galleri. Og uden at nærmest spørge teamet noget, så har bare skrevet under, og så siger vi åbner en shop nu. Og det er sådan, altså, hvis man ikke prøver nogle ting af i livet, så ved man heller ikke, om man er gået glip af noget. Og der er jeg meget, sådan, meget hurtig fra tanke til handling. Og det kan virkelig også give nogle rap over nallerne, altså sådan for real. Ja, føler du, at det er, altså, føler du, det er en egenskab? Altså, vil du selv karakterisere det som værende en af dine gode sider, eller vil det være en af dem, hvor du godt kan mærke, at det er måske flaskehalsen nogle gange? Nej, jeg ser det helt sådan her klart som en force, fordi hvis ikke, at ligesom, man prøver nogle ting af, altså nogle gange så også, iværksætteri handler det også om at være modig, det handler også om at ramme et rigtigt tidspunkt eller noget, og hvis man hele tiden går og sådan... grubler rigtig meget over ting, og sådan hele tiden, skal jeg gøre det, og skal jeg gøre det, så sådan noget som en forretningsplan. Jeg har aldrig haft en forretningsplan. Altså, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal bruge det til. Nej. Fordi det er bare sådan, test, prøv af. Nu får vi også mad her. Det er bare lækkert. Må man så spise med det her udstyr? Ja, du kører bare. Okay, må man rykke den lidt op? Ja. Tror du? bare en lille bitte smule. Det er så fint, det der. Det kan sagtens være der. Yes. Nå, men jeg tror bare, at hvis man grubler for meget over tingene, og hvis man skal lave et Excel-ark over alt og alt muligt, så kommer man ikke særlig meget videre. Nej. Og det er det, jeg synes, der er også sjovt ved værksætteri, det er, at man er sindssygt agil, og du kan bare tage nogle beslutninger mega hurtigt. Og jeg kommer jo fra en maskine, Selling Group, kæmpe maskine. Mm.
Ikke? Og der skal du også lige have godkendt af tre mennesker, før der er noget, der bliver til noget. Ja. Her der er det Trine. Vil du det? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Eller, nej, det er måske ikke lige i dag. Ja. Det, jeg tror, en af de ting, som jeg i hvert fald selv havde nu... Jeg har været iværksætter i 2 år for inden det, og Content Libitum, som det nu har været i gang i 1 år. Jeg har brugt enormt meget tid på netop at prøve at lave en forretningsplan, og prøve at lave en 2023-plan eller 2022-plan, for så at finde ud af, at der går 2 uger, så skifter du retning. Ja. Fordi at det der med at være iværksætter og være i en mindre virksomhed, det er så agilt. Altså, du er nødt til hele tiden at være dynamisk og forholde dig til de muligheder, der kommer. Så det kan jeg virkelig, virkelig relatere til. Altså det, jeg vil sige, noget af det, sådan, hvor jeg siger, der er en rough plan, det er faktisk budget. Altså, vi har altid lagt et budget i virksomheden, men det er mere, fordi jeg er sådan, der bliver lidt paced af at nå et mål. Altså meget konkurrencemindet. Så jeg skal have noget at gå efter. Men budgettet er jo basically som at stikke en finger op i vejret og sige, jeg tror på det her, men jeg ved ikke, starter der en krig, kommer der noget, der hedder corona. Så jeg synes meget, det der, som du siger, med planer, det er sådan lidt åndssvagt på en eller anden måde. Altså, man kan da godt lave noget for en kortere tid, men en plan for et helt år, det synes jeg er vildt, altså, hvis man kan det. Ja, enig. Ja. Cool. Jamen, må man starte med at spise? Skal vi dykke ned i det? Ja, det ser virkelig godt ud. Ja. Vi får et stjerneskud til alle dem, der ikke kan se det. Jamen, der er kamera samtlige, så hvis man er nysgerrig på det, og man sidder... Men det kan være nogen, der går rundt eller sidder i sin bil og tænker, jeg kan ikke se det der, for jeg må ikke kigge, mens jeg kører. Så kan vi afsløre, at det er stjerneskud, vi er ude i. Det ser virkelig godt ud. Og det er virkelig lækkert. Ja. Hvad hvis man smasker i mikrofonen, det må man også gerne. Så klipper vi det ud. Okay. Noget af det, jeg synes, der altid er interessant, det er i forhold til, hvis man tænker på alle de ting, du nu kunne få tiden til at gå med i den her verden her. Mm. Hvorfor er det lige præcis, at drive din egen forretning og starte din egen forretning, hele iværksætteridelen, hvorfor er det, du investerer stort set al din tid til at have gjort, jeg tænker lige siden du startede? Mm. Ja, det er et mega godt spørgsmål. Altså det, der er ved min forretning, som jo er måske lidt anderledes i forhold til nogen, det er jo, at den er sindssygt persondrevet. Altså det er jo mig sådan, som karakter udad til. Og jeg har faktisk ikke lige sådan tænkt over det på den her måde, før jeg faktisk lige sidder her. Men jeg er ikke sikker på, at jeg synes, at det at være sætteriet var lige så sjovt, hvis jeg ikke ligesom måtte være den her performance-drevet type. Mm. Hvis jeg nu siger, at jeg havde en... kommerciel direktør udad til, der klarede al markedsføring, PR, hvad der ellers var, så tror jeg faktisk ikke, jeg synes, det er lige så sjovt, fordi det, jeg synes, der er sjovt, det er at være på. Ja. Så jeg tror, at jeg kunne godt... Nogle spørgsmål, hvad så, hvis du ikke skulle lave det her? Hvad skulle du så lave? Men så har jeg sit tak, så tror jeg faktisk godt, jeg kunne være tv-vært. Tænk mig, hvad er det? Mm. Det tror jeg faktisk også godt, du kunne. Jamen bare sådan, du ved, bare være... være en, der sådan, var lidt gak og gøj i et studie, og sådan, det var sådan, eller en eller anden, der skulle holde nogle foredrag eller performe et eller andet. Ja. Det er det, jeg synes, der er sjovt. Ja. Og det er måske lidt atypisk i en iværksætterforretning. Jeg ved det ikke. Ja, altså man kan sige, jeg synes, det giver rigtig god mening, hvis det er, nu har jeg i hvert fald fulgt med i et godt stik tid, og synes, det giver mening, når du siger det på den måde. Fordi det også virker som om, at der er, ja, hvad hedder det, altid bare er god energi, og at, at der bliver lagt hjerte bagved det. Altså nogle gange kan man godt sidde og, altså sådan føler man ikke rigtig kender virksomheden bagved. Helt vildt. Og det synes jeg ikke, at... Men jeg synes også, det er noget, der er lidt op i tiden på en eller anden måde, at større og flere virksomheder gerne vil invitere lidt mere ind. Ja. Fordi det måske er lidt en ting, at det bliver lidt mere personligt, fordi... nu springer jeg måske lidt i tingene, men jeg har jo for nylig solgt forretningen, og der var rigtig mange, der skrev til mig, hvad er det så nu? Bliver det ikke Trine? Altså sådan, skal vi stadig støtte dig, eller skal vi støtte den anden virksomhed? Hvor jeg var sådan, nej, altså, fordi de har jo købt, fordi de vil gerne købe fra Trine fra Party in a Box. Ja. Så på den måde, der tænker jeg, at det er vigtigt det der med at måske også brande sin virksomhed ved at invitere folk ind. Ja, og netop det her med, at du har solgt forretningen, det synes jeg, vi skal komme lidt mere ind på lidt senere. Ja. Også,
sådan at vi kan trække spændingen en lille smule. Selvfølgelig. Jeg kunne sindssygt godt tænke mig at prøve at kaste lidt lys på den situation, du er i op til dengang, du deltager i Løvens Hule. Mm-hmm. Du deltager i Løvens Hule i 2020, mm-hmm. er det korrekt? Præcis, januar. Ja, mm-hmm. Og får en investering af Mia. Præcis. Og jeg er helt vildt nysgerrig på, hvad er det for en situation, du er i, både personligt, men også med Party in a Box, inden ja. Der gør, at du overhovedet overvejer, at det her er noget, jeg skal være med i, eller ej. Er det fordi, ja. Der sker et eller andet, eller, ja. Eller kommer det bare? Det er jo sådan, at produktionen bag Løvens Hule hedder United Production, mm. og de op til, at de skal ligesom have ansøger ind, så prikker de os til nogen, kalder man det. Så de ringer nogen op, de synes, der kunne være potentielt sjovt at have med i programmet. Og det bliver jeg også. Men jeg havde faktisk for året forinden sådan tænkt, om jeg skulle sende en ansøgning. Men synes, det var for tidligt i processen, fordi man skal jo tidligere, eller jo yngre virksomheden er, jo lavere valuation får du også. Og så blev jeg så prikket til, og de sagde, at jeg skulle tænke over det. Og jeg ringede til dem og sagde, at det synes jeg... Jeg synes stadig, at det var for tidligt, og så havde jeg kigget ansøgningspapirerne, og man skal udfylde rigtig meget. Du skal udfylde sådan noget. Hvad regner man omsat for om 5 år? Hvor jeg var sådan... Prøv, okay. Det aner jeg. Aner tilbage til planerne igen. Ja, igen. Så det gør mig helt træt. Ja. Så jeg var bare sådan... Men så sagde de så, okay, udfyld det, du ikke har lyst til, men alt det, du kan, som giver mening for dig. Og det gjorde jeg. Og så hørte jeg ikke så meget mere, men pludselig landede der en mail i min indbakke, at hej, du er med som en af finalisterne i Løvens Hule. Okay. Så skriver jeg tilbage, hej, det er jeg rigtig glad for, men jeg har ikke lyst til at være med. Jeg håber ikke, det brænder nogle bord, måske igen næste år. Okay. Og så bliver jeg ringet op af United Production, og så er de sådan, hvorfor er det, du ikke vil være med? Det er også nysgerrig på. Ja. Hvorfor er det, jeg ikke vil være med? Jeg havde... det har nok været et år forinden det her. Haft en fyr, som ønskede at investere i virksomheden. Og det havde vi faktisk gået ret langt med. Lige indtil dagen før, sådan vi skulle sådan, lave en aftale, så sprang han fra. Og det påvirkede mig rigtig meget. Så mine store tanker, eller sådan min nervøsitet omkring at deltage i Løvens Hule, det var... Hvad vil det sige at have en investor? Kommer jeg til at få samme oplevelse? Og nummer to, hvordan klipper det mig i selve programmet? Mm. Fordi det tror jeg sådan er basically rigtig mange værksætters frygt, at de bare klipper en sønder sammen. Fordi du er der jo inde i ret lang tid. Ja. Og de bruger jo det, der er best reality. Så det sagde jeg til dem, at frygten omkring investorer, og så sagde jeg klipningen. Og så sagde men så havde jeg et dagen efter et besøg hos nogen, der hedder Thomas og Peter. De har noget, der hedder MySelfie, hvis du kender det. Mm. Ja, og de var jo inden året før. Og dem havde jeg en aftale med i Vejle, og så siger jeg til hende, der ringede, vil du give mig en dag til at svare, fordi jeg har brug for at snakke med nogen, som reelt har været derinde. Og så tog jeg ned til Thomas og Peter, jeg fik lov. Og der var et spørgsmål, der fik mig til at vende på en tallerken, som du spurgte af Peter, jeg husker det meget tydeligt. Han siger, okay, jeg tænker, du er klar, Trine, men hvordan ville det være at se din konkurrent, største konkurrent stå derinde? Mm. Og på derværende tidspunkt var min konkurrentsituation ret presset. Så jeg var sådan, altså, og der går bare det der konkurrencen, og så tænkte jeg bare, fandme nej, det skal de bare ikke. Og man ved jo ikke, hvem der ansøger, så det kunne godt reelt være dem. Og så var jeg bare sådan, no way. Og så ringede og sagde, jeg vil gerne være med. Men så skilte jeg så heldigvis også nogle krav, så jeg sådan på betingelse af, at jeg vil optage som den sidste. Fordi jeg har brug for at forberede mig. Jeg blev optaget den 1. oktober, som var sidste optag i dag. Og der tror jeg, havde 14 dage til at forberede mig. Okay. Cirka. Og det var simpelthen frygten for, at din konkurrent, en af dem i hvert fald, mm-hmm. netop skulle have den opmærksomhed og alle ja. De benefits, der kunne være ved det. Jamen, fuldstændig. Der er ligesom skubbet dig til at sige, ved du hvad, nu gør jeg det. Ja. Altså, jeg synes virkelig, at det der med, at de skulle have den fordel, for jeg vidste godt, at PR-værdien var ekstremt høj. Og så tror jeg også godt med den her performance-ting, jeg har, at jeg vidste også godt, at jeg kan jo godt næle den her. Og de skal ikke stå derinde og have den glam.
Det kunne jeg bare ikke magt. Interessant. Ja. Du siger, at en af dine sådan meget, meget, meget store tvivl, det var, at hvordan ville din hverdag nu være, når der lige pludselig var en investor på? Ja. Vil du prøve at fortælle lidt mere omkring, hvad det var for nogle overvejelser, måske hvad det var, du frygtede ved at få en investor på? Ja. Jeg tror, det der med, når man starter sit eget, så er man jo meget herre i egen hus. Og jeg havde selvfølgelig også hørt lidt rundt i byen om, hvordan er det at have en investor, men især det her med, hvor meget indflydelse skal de have på daglig basis. Nogle vil jo gerne have tal tit. Nogle vil have tal en gang om måneden. Nogle ringer sammen tit. Og andre, ja, altså, det var mere den der indflydelse. Altså, jeg var jo vant til at tage alle mine beslutninger selv. Kan jeg det? Eller skal jeg ringe og spørge far eller mor om lov hver gang? Altså, det kunne jeg mærke. Det trives jeg ikke særlig godt under. Okay. Så, hvad hedder det? Du er med i Løvens Hule, og hvad hedder det? Lander en investering. Ja. Nu har jeg selv set rimelig meget af Løvens Hule også, og det er jo blevet meget, meget, meget populært, fordi jeg har en tese om, at iværksætteri er en stor trend herhjemme. Ja, og noget, som vi danskere, vi synes er rigtig, rigtig spændende. Ja. Det er jo det mest sete program på DR, når det kører. Altså. Ja. Og det giver jo egentlig også rigtig god mening. Ja. Og der er bare nogen optrædende, hvis man kalder det, pitches hedder det nok, ja. Som man husker mere tydeligere end andre. Ja. Og din var en af dem, man husker. Det er jeg glad for. Tror jeg, mange de synes. Ja, det har jeg faktisk hørt et par gange, og det gør jeg. Det er vildt. Altså, det er jeg faktisk rigtig glad for. Ja. Så hvad er det, der sker efter, at showet, det ligesom er kommet ud? Fordi nu kommer der jo lige pludselig en masse medieovervågning og en masse eksponeringer, som måske ikke havde været der før, hvor det bare var, det kan man tillade at kalde sig, din egen lille forretning, Party in a Box, lige pludselig bliver sat i søgelyset. Hvad er det for nogle ting, der sådan sker, og hvordan håndterer du det? Mere og mindre godt, vil jeg sige. Det, jeg synes, der var, og det har jeg faktisk sagt, sådan, også når jeg har været ude og lave nogle oplæg, sagt, at et er, at man bliver selvfølgelig preppet inden, når man har en produktion, der holder dig i hånden hele vejen op til, men der er faktisk også en rigtig stor byrde bagefter. Og der er du ligesom sluppet, der står du bare. Jeg bliver optaget den 1. oktober, mødes første gang med en investor ultimo oktober, så en måned går jeg jo bare sådan, der har folk selvfølgelig ikke set det. Så ser folk, så skal man have holdt det hemmeligt fra investeringen start i oktober ind til januar, som jo også er en stor ting. Altså, man må ikke sige noget til nogen af dine store ting i ens liv. Og så der i januar, så går det hele jo amok, og jeg havde jo så heldigvis en god performance der, og bliver ringet op af mega mange aviser. Jeg får 6.000 nye følgere på Instagram, og 5.000 nye connections på LinkedIn. Det, sådan, det stikker bare fuldstændig af, og alle vil have fat i en. Så jeg synes, presset mentalt var ret stort. Men omvendt set, så ville jeg jo heller ikke have været det foruden, fordi det er også det, som det er også derfor, man går derind. Det er jo omtalen, at hele Danmark skal vide, hvad det er for en lille forretning, man har. Så jeg synes, at det var fedt, men jeg synes også, det var rigtig hårdt. Og jeg plejer altid at komme med den her anekdote om, at jeg var... Jeg mødte to mennesker dagen efter, randomly. Jeg er på street food ude og spise med min daværende kæreste og nogle venner, og der er en pige, hun kigger bare sådan fuldstændig intens på mig. Og jeg tænker bare, lad mig da være. Altså, jeg tænkte ikke lige over, at det havde med det at gøre. Men heldigvis, da hun går ud, så siger hun, ved du hvad, jeg kunne bare ikke lade være med at kigge på dig, fordi jeg så det her program i går, og du var bare mega god. Og det var rigtig sødt. Og så skal vi videre fra street food over i Scandinavian Center. Og der kommer en mand, og så siger han bare sådan ind igennem rulledøren, fuck, det var fedt det med Jakob. Og jeg tænker sådan, hvem er det Jakob? Og så pludselig finder jeg ud af, at han refererer jo til min kommentar til Jakob Risgaard i programmet. Så han siger bare sådan, han siger engang, hej Trine eller noget. Han peger bare på mig og siger, fuck, det var fedt det med Jakob. Og du ved sådan, lige pludselig er der bare mange, der ved, hvem du er. Og det var meget specielt. Er det noget, hvor... Altså fordi... Som du selv siger, du ved jo godt, hvad det er, du går ind til. Ja. Og du har jo også en eller anden idé om, hvad den effekten af det kan være. Ja. Er du overrasket over, hvor meget opmærksomhed, der kom på dig som person,
kontra Party in a Box som virksomhed? Ja. Eller måske var det lidt naivt, ikke, at tro, der kom det. Men jeg tror bare, det var mere, end jeg havde forventet. Mm. Altså, det og det er jo igen det der hele tiden, det er jo Trine fra Party in a Box, så prøv at tænke en dag, hvis jeg ikke har Party in a Box med, men hvem fanden er Trine så? Ja. Altså, fordi hele min identitet, den er bare koblet op på den virksomhed der. Så jeg synes bare, det var vildt, men også, altså, pissefedt. Mm. Altså, alle vil da gerne have lidt opmærksomhed, eller jeg vil da gerne. Ja. Ja, det kan jeg også godt forstå. Jeg tror da, i hvert fald når opmærksomheden er på grund af, at du har haft en god pitch, og at det er noget positivt omtale, du får, ja. Så tænker jeg, at alle gerne vil have det. Hvordan mærker din forretning det? Altså, fordi at jeg har også hørt, at du har snakket om tidligere, og det giver meget god mening, at man kan sige, at det ikke er ligesom at sælge tøj, hvor det er, at det bare kan boome lige pludselig, efter at der er en masse, der ser det. Der skal stadigvæk være et behov, kvæg, at man ligesom skal have de her arrangementer osv. Ja. Men er det noget, du sådan tydeligt kan mærke, okay, nu har vi været i Løvens Hule på forretningen? Jeg plejer at sige, at jeg lavede 100.000 over basic budget. Men det er jo ikke ret mange penge. Altså 100.000 over hvad jeg... Lad os sige, at min forventede omsætning var 300.000, så lavede jeg 400.000. Altså det er jo ikke noget, der batter. Nej. Og det var netop det der med, at så jeg havde også købt alt for meget lær hjem. Det må jeg sige, det havde jeg. Men det var ikke noget, der var farligt. Altså, der var ikke noget, der gjorde noget. Men som du siger, du kan jo ikke en fest, hvis du ikke har en fest i vente. Nej. Så hele det her omkring Løvens Hule og mig har jo været brand awareness. Og det har jo været det her med at holde pisset i kå. Altså, jeg har bare sagt ja til alle interviews, der var... Altså, jo mere PR jeg kunne få, jo bedre var det, fordi at jeg synes for eksempel, nogle af dem, man siger, der har haft allerstørst omsætning efter showet, nok ud over Shaping New Tomorrow, det var de der Barons. Ja. Men jeg hører aldrig noget om Barons i dag. Nej. Hvor er de henne? Hvad laver de? Altså sådan, jeg synes i hvert fald, der er rigtig mange af de cases, der er, og nu var det bare de Barons, jeg kunne huske, som glemmer at, ligesom at holde kog i det, den sindssyge PR-værdi, de har fået, ved at stå bedste sendetid på DR. Altså sådan, det synes jeg er vildt. Ja. Er du, ud over PR, og nu ved jeg godt, det er meget brand, altså branding i det, er der noget sådan i sådan hele Løvens Hule optræden der, og det efterfølgende, der er sådan, altså er du lidt skuffet over, at du måske ikke kunne mærke det mere på forretningen? Altså, nu siger du selv, at du har købt stort lager ind også. Det antager jo lidt, at du havde... Ja. Du i hvert fald garderet dig for, at der kunne komme en masse salg, og så begynder man stille og roligt at tænke, okay, der kan komme en masse salg, og mine tal kan se sådan her ud, og så videre. Især når man er performance-drevet, som det er jeg egentlig også meget selv. Ja. Så jeg tror, på den del deler vi lidt tankegangen. Er der sådan noget, der... Jeg tror ikke, at jeg var skuffet, for jeg tror, at det massive, der kom på PR og branding-delen, det overskyede bare salget fuldstændig. Okay. Altså, det var ikke sådan, at jeg stod og tænkte, ej, det var sgu da ærgerligt, eller et eller andet, eller jeg vil da gerne have solgt sådan. Altså, alle vil gerne tjene flere penge, det er klart. Men jeg vil aldrig sige, at jeg var skuffet over det. Og der er også rigtig tit nogen, der spørger mig, vil du have gjort det om? Altså, var det værd? Så vil jeg til hver en tid sige, ja, det var det. Okay. Det var det værd. Fordi at jeg tror ikke, altså sådan, jeg tror faktisk ikke, jeg havde været kommet så langt i dag, hvis jeg ikke havde stillet mig op der. Men udover det, skal man jo også sige, at jeg stiller mig jo ikke derind, og nailer den, uden altså virkelig hårdt arbejde inden. Jeg brugte jo for sindssygt meget tid på det, og havde jo skuespiller, revisor og branding coach på, sat på mig inden. Hold op. For at jeg nailede den fuldstændig derinde. Jeg var jo derinde en halvanden time, bare at skulle rykke de der fem løver rundt. Ja, du havde du så sådan en generalprøve for inden, hvor der sad nogen og... Ja, det havde jeg. Jeg havde tre store erhvervsledere, der sad og skulle høre min pitch. Og inden... En time inden, der får jeg blackout, kan intet huske af min tale. Men det var jo netop der, at jeg skulle få det blackout, og ikke på løvedagen. Ja. Og det var sindssygt ikke fedt at prøve, for det var en ubehagelig oplevelse. Men der havde jeg bare også det her team bag mig, som ligesom sagde, nu gør du der, der og det, og så kigger du ikke på dine papirer før om en time, og så kommer du op, og så nailer du den. Og jeg nailede den også for dem der, men det er rimelig angstprovokerende en time forinden, ikke at kunne huske en pitch, du har øvet dig på i 14 dage. Ja.
hvor man bare tænker, jeg kan ikke huske et ord på det papir. Og pitchen er hvad? Tre minutter. Tre minutter. Ja. Det er lidt vildt at tænke på. Mm. Og jeg ved også, at min mor var hos mig på daværende tidspunkt, og jeg er meget tæt med min mor. Og jeg tror for første gang nogensinde i vores liv som mor, der sagde jeg til hende, at jeg vil gerne have, at du går nu. For jeg kan slet ikke, altså jeg kan slet ikke være i det her. Og hun forlod jo med bævrende stemme, og kunne godt se, at den var helt gal. Mm. Men så ringede jeg til hende, der ligesom er min kontakt, også som har siddet i mit bestyrelse, og sagde, Lena, jeg kan ikke huske noget som helst. Og så var hun bare helt kold, siger hun bare, læg papiret. Du kigger ikke på det, før du kommer hen til os om en time. Nu skal du gøre noget af det, du elsker. Jeg ville for eksempel tage ud på mit paddleboard, hvis det var mig. Og jeg tænkte bare, altså det var nok det sidste, jeg gad at stå på et paddleboard lige nu. Det regner, det er lort. Så jeg lagde mig ind i min seng, tog en ostemad, så de unge mødre, og så græd jeg bare som pisket. Og så havde jeg grædt og spist ostemad til de unge mødre, og så var jeg klar. Og det var bare det der med, ligesom, at jeg har bare været så højt oppe i gear i meget intens og lang tid, at jeg havde bare brug for ligesom at slippe det hele, gøre trine ting, og så kunne jeg godt komme tilbage. Ja, og lige netop det her med, at du, hvad hedder det, har været, altså kan være arbejdet så intens på tingene. Jeg synes jo lidt, der er et billede i forhold til også dansk iværksætteri, at hvis du gerne vil være succesfuld, så skal du, arbejde rigtig, rigtig, rigtig hårdt. Ja. Og det er jo meget, den her fortælling omkring, startede som en kældervirksomhed, og så fik man arbejdet sig op. Det er meget den, der sådan, altså, rammer folk i Danmark. Ja. Og jeg synes, den godt kan være lidt misforstået, på en eller anden måde. Fuldstændig enig. Altså, fuldstændig. Jeg er helt enig. Altså, jeg har jo været en af dem, der er gået ud sådan meget offentligt med, at jeg var jo sygemeldt med stress i 5 måneder sidste år. Og der tror jeg også, at der gik det også op for mig, at det her billede af den iværksætter, som bare kæmper og kæmper og kæmper, bliver så ufint. Fordi du kan sagtens få succes på andre måder. Men jeg tror bare, at der ikke rigtig har været nogen, der har turet. Altså, nu skal jeg ikke... alle dem, jeg nævner her, jeg kan godt lide de versioner, men jeg tror lidt, det var Jesper Buch, der startede den der bølge, at du kan fandme ikke gøre sådan, når du skal arbejde 90 timer. Men jeg tror, den der Jesper Buch-bølge, jeg føler, den er ved at vende. Ja. Jeg føler, at der er kommet mere sådan omsorg og forståelse for, at det behøver ikke være sådan. Også fordi, at det kan jo godt være, at du er en mor og har 2 børn. Så kan du ikke gøre det, men du kan stadig godt være iværksætter. Så jeg synes, jeg tror også, at mit liv og mit perspektiv på iværksætteri ændrede sig også meget, efter jeg selv fandt ud af, at kroppen siger på et tidspunkt, nu vil jeg ikke mere. Ja, og hvad? Fordi jeg tror, det er rigtig svært for mange at forstå, hvordan det er, man når hen til et sted. Nu siger du selv, du var sygemeldt i 5 måneder. Mm-hmm. Hvordan er sådan en hverdag? Altså, fordi man kan jo hurtigt få et billede af, okay, det hedder fra 5 om morgenen til klokken 10 om aftenen, og så går vi tilbage igen. Ingen pauser og fuldt op på energidrik og så videre for at holde humør op. Hvordan var den periode for dig, hvis man sådan skal prøve sådan at brække det ned, måske på et dagligt niveau, bare for at man kan få en indsigt i det, hvordan det ser ud? Jeg tror, det er en mani. Okay. Man bliver så, jeg ved ikke, om man skal sige forelsket, man bliver så hooked på sin egen virksomhed, at du er slet ikke modtagelig for objektiv fornuft, eller hvad man skal sige. Mm. Altså, det kunne være, at jeg stod op klokken 6, sad i mok i min seng med computeren, fik banket mails af, så jeg vidste, at der var ren røv, og det havde jeg apropos også gjort for inden nok til 23, men der var kommet meget i mellemtiden. Ja. Møder ind på job, har kunder. Vi har også haft rigtig meget ude af huset. På det tidspunkt var vi jo ikke ret mange mennesker i Party in the Box, og alt afhænger af dig, og du vil ikke skuffe den eneste kunde. Du vil også gerne lave flere penge. Så det er jo bare at knokle på, og så er det jo typisk til klokken 8, 9, 10, 11 om aftenen. Det kan også blive på natten. Men jeg på intet tidspunkt, man var også træt og drænet på nogle tidspunkt. Men jeg elskede det. Altså i weekenden, hvis jeg ikke havde noget at lave, så tog jeg min computer frem. Fordi jeg synes, det var det sjoveste, jeg havde. Altså jeg synes ikke, det var sjovt at åbne Netflix eller gøre et eller andet. Det var det, der var sjovt i mit liv. Det var at arbejde.
Så jeg vil også sige, at det ikke en, altså det er okay at være vild med at arbejde, fordi så var jeg var virkelig vild med det, men dem omkring mig kunne også godt se, det er humanist det der, altså. Du vil jo kun arbejde. Og det er bare ikke sundt i længden. Er det fordi du ikke havde noget i dit liv ud over arbejde? Jeg synes jeg havde masser af veninder, jeg havde en kæreste, og jeg kunne sgu da bare gå ned i fitness, eller altså du ved sådan, jeg boede i midtbyen, gå ned og tage en drink, gå ned og drikke en kop kaffe, eller bare gå ned og kigge lidt i butikkerne, eller et eller andet, altså. Jeg tror bare, det var det, der interesserede mig. Og du ved godt, det er ligesom, hvis man har en serie, der er pissegod, så snart man får lov til at starte et nyt afsnit, så gør man det. Og så lige bliver lidt over 11, og man skulle få seng kl. 11, så ser man det færdigt. Ja. Fordi det er fedt. Ja. Hvornår er det, du sådan begynder at mærke, at jeg tænker også igen, ligesom vi også snakkede om tidligere, der er et stykke vej hen til, at man melder sig syg. Ja. Hvornår er det, du begynder at kunne mærke, at okay, det kan godt være, at jeg måske er nødt til at gøre et eller andet anderledes, end jeg gør lige nu, hvis jeg også gerne vil holde i det her i mange år endnu? Ja, der var jeg ikke så dygtig på det område. 21 er mit kongeår. Klart bedste resultater. Det er jo året efter Løvens Hule. Jeg er begyndt, at folk ved, hvem jeg er, og alle de her ting her. Og der har jeg bare givet den, altså, sådan som max hammer. Altså, bare knoklet. Så i starten af 22, der er også stadig fart på. Problemet er bare, at jeg negligerer signalerne. Jeg siger bare, nå, men det er nok ikke noget. Så jeg ser det faktisk først, da det er for sent. Så jeg har i reelt set fysiske tegn på stress. Jeg går på at arbejde med kvalme hver eneste dag. Når jeg skal i seng om aftenen, har rigtig meget ringen for ørerne. Okay. Men der, hvor det, sådan, altså, hvor det vender for mig, der er tit en anden situation, hvor man bryder sammen, eller et eller andet, der gør, hvor man siger, nå, nu er det da vist ved at være tid til, at du skal være lidt mere hjemme. Jeg får faktisk i et form for et angstanfald op til en konfirmation, jeg skal til min familie. Og altså, jeg har altid været sådan lidt den der type, og jeg ved, det er virkelig udskamt at sige, men stress, det er noget fis. Eller undskyld, angst, det er noget fis. Det er noget, der kukkeluk op i hovedet. Men jeg kan ikke rigtig beskrive, hvordan det var, men jeg følte mig sådan nærmest kvalt i det der rum, jeg sad i, og tænkte bare, hvad fanden sker der? Og så blev jeg nødt til at gå ud og sige til min far, det var ham, jeg skulle til en konfirmation med i familien, og sige, jeg kan ikke komme med. Og så siger han heldigvis, det ved jeg godt, du kan, og du skal bare blive hjemme. Og han spurgte mig ikke, hvorfor, for han kunne se det på mig. Han vidste godt. Jeg var helt færdig. Altså, jeg havde sovet fra, han vækkede mig om morgenen og hele vejen op til, altså, til konfirmationen. Altså, jeg var færdig. Jeg kunne ikke mere. Og det var ligesom sådan, der hvor jeg blev nødt til at ringe til bestyrelsen og sige, at jeg skal have en pause nu. Så jeg tror bare, at jeg vil ønske for alle, at de lytter til signalerne, eller man ved jo også godt selv, når man har for travlt, man ved jo godt selv. Jeg ved også godt, hvorfor min stemme er sådan, jeg ved godt, hvorfor jeg sov klokken 6 i går, fordi jeg skulle have ligget min seng i dag. Så faktisk også lidt nu er jeg også ude i at negligere nogle signaler, men jeg kan bedre navigere i dem nu. Jeg ved, det her signal, det betyder det her. For eksempel, hvis jeg får kvalme, så bliver jeg presset i nogle helt bestemte situationer. Og så ved jeg også, hvordan skal jeg få det til at gå væk, eller hvad skal jeg stoppe det? Det kan tit være, hvis jeg skal performe på noget, jeg er lidt usikker i, for eksempel. Eller hvis jeg har rigtig, rigtig meget, rigtig mange, jeg skal være noget for. Så man lærer at blive god til at håndtere sin stress. Ja. Føler du, at... Tror du på, at det her med at... stress... Jeg tror, mange mennesker har det på samme måde som dig i forhold til... Det er så svært at mærke, altså det er så svært at forholde sig til, når man ikke har prøvet det før. Ja. Tror du, det er en af de ting, som man bare er nødt til, desværre, selv at prøve på egen krop, før man virkelig forstår alvoren i det? Det tror jeg faktisk. Jeg kan jo kun tale ud fra min egen erfaring, men jeg var jo basically ikke i stand til at se signalerne, selvom de var så åbenlyse. Det var også meget sådan, at ikke huske. Og når man får en opgave, som er så lavpraktisk, at man bliver bedt om at gå ud på lageret og tage noget, og når du kommer ud på lageret, så aner du faktisk ikke helt, hvad det var, du var blevet sendt derud efter. Altså, det er på sekunder, du glemmer. Så ved man jo godt, at det er åndssvæt, det her. Der er noget galt. Ja. Men jeg vil håbe, at også dem, som måske får nogle lille små prik i siden af deres venner og bekendte, vil være bedre til at tage det ind, end jeg var.
Fordi ens venner og bekendte er nogle af dem, som nærmest ser igennem en og kender en bedst. Så også hvis man selv har, altså hvis jeg selv har nogen i mit netværk, så hvor jeg kan bare se det. Jeg havde faktisk en kammerat her for nogle måneder siden, og han er ikke knækket, men jeg var sikker på, at han ville det. Jeg kunne bare se, jeg kunne se lige igennem ham, han var færdig. Og det sagde jeg også til ham, enten så gør du noget nu, eller så ligger du i sengen om nu. Og jeg mener det. Ja. Men han lyttede heller ikke til mig. Nej. Og konsekvensen ved netop ikke at lytte til det, ja, det gør jo, at eksempelvis, at du er sygemeldt i næsten et halvt år. Ja. Og så kan man sige, så gør du jo, det, grunden til, at du jo negligerer det, er jo et eller andet sted, fordi du gerne vil have, at tingene de går, ja, sådan som du gerne vil, og så, ja, videre, og gerne arbejde. Ja. Men så kommer den største frustrationselement jo vel også lige at ligge sygemeldt i 5 måneder. Jo, det er jo sindssygt frustrerende. Altså, men jeg tror, at det, der var rigtig godt ved min sygemelding, det var, et, jeg havde accept for bestyrelsen. Der var ikke nogen, der ligesom sagde, kom nu. Okay. To, mit team var faktisk i stand til at overtage basically alt fra start af. Okay. Så en af de ting, som Lena, som jeg også refererede til før, sagde til mig, hun siger, nu ligger du i et sort hul. Du har det helvede til. Men det, du skal rose dig selv for lige nu, det er, at du faktisk har stablet et team på benene, der kan tage over, når du bliver sat ud at spille. Så på den måde, der synes jeg, at mit team, det var guld der. Og selvfølgelig var det dem som mennesker osv., men jeg havde også brug for noget positivt, så jeg blev også nødt til at klappe mig selv på skulderen for at sige, ja, jeg har Dream Team. Ja. De skal nok klare den. Ja. Så jeg sad ikke med en stressfaktor og tænkte, åh, hvad sker der, hvad sker der? Og jeg kom ikke sådan lige, hov, hej, jeg er lige kommet forbi eller noget. Jeg var hjemme, og jeg kom ikke forbi. Okay. Og jeg vil så også bare lige sige, man er ikke kun sygemeldt i 5 måneder. Nej. Altså, man har også en efter, hvor, ja, man er på arbejde, ja, hvor jeg kom 2 timer, 3 timer. Altså, ja, det er en længere proces at komme tilbage. Det er en sygt lang proces. Ja. Er der nogle ting, som du gør anderledes i dag efter? Altså, du har haft den oplevelse. Nu siger du selv, at du kan mærke det mere. Mm-hmm. Men har du sådan tilføjet nogle ting til din hverdag, som du bruger, når det er, at du et eller andet sted måske kan mærke, okay, nu er jeg på vej ned af det her spor igen, som førte mig helt ud over kanten sidste gang? Ja, det har jeg faktisk. Jeg møder altid, skal jeg ikke lige sige de sidste 14 dage, der var lidt stramt, men jeg møder altid kl. 10. Okay. Og det er fordi, at jeg har brug for stille morgener. Jeg har brug for at sove. Jeg er meget B-menneske, rigtig meget B-menneske. Jeg har brug for at sove lidt længe. Jeg har brug for at gå en lang tur med min hund ude ved vandet. Jeg bor ude ved vandet. Og så har jeg brug for at komme ind, og der ikke ligesom er sådan en stressagtig stemning. Altså alle har fundet sine opgaver, alle ved, hvad de skal. Og jeg kommer ind og kan ligesom bare gå til mit. Så det er en af de sådan lidt større ting, hvor man siger, hvem fanden møder kl. 10 hver dag? Altså, men det kan jeg altså. Mm. Så det er sådan nogle ting, og jeg performer også bedre, når det er sent. Altså, jeg kender ikke dem, der enten så er man totalt nattemenneske, eller så er man totalt morgen. Ja. Og jeg er bare nattemenneske. Ja. Så det er sådan, det er en af de ting, hvor jeg siger sådan, det gør jeg. Og så tror jeg bare, at når jeg får de her stressting, tegnene, så arbejder jeg sindssygt meget med, hvad gør jeg så? Altså, hvordan kan jeg håndtere det? For eksempel i forbindelse med salget her, der kunne jeg mærke det igen, og meget stressende. Men så prøver jeg sådan lidt at spørge mig selv, men hvad er det, der stresser dig lige nu, Trine? Altså, jeg prøver lidt at lave en terapi på mig selv. Mm. Fordi nogle gange så stresser man over noget, som er fuldstændig irrelevant. Og det er meget en ting op i hovedet. Og jo mere du kører det op, jo værre får du det. Så jeg prøver at køre det ned. Ja. Det er sådan nogle af de ting, jeg synes, jeg bruger rigtig meget. Ja, jeg synes noget af det, som, som jeg også kan høre, du gør, og som jeg også selv er blevet anbefalet mange gange, og, og synes også selv, jeg gør det rigtig meget, det der med, at du som iværksætter, er du nødt til selv på en eller anden måde at være altså psykolog for dig selv også. Mm, at du er nødt til at hele tiden stille spørgsmålstegn til, hvorfor er det, jeg har det, sådan som jeg har det lige nu? Mm. Hvad er det, jeg mærker? Ja. Hvorfor reagerer jeg på den her måde? Mm. Som måske ikke er god, både for dig selv, men heller ikke for forretningen. Mm. Hvordan ender man, nu, du møder kl. 10. Ja. Jeg tænker ikke, det er et eller andet, du bare lige har stukket hånden ned i en pose, og så har der været nogle muligheder for, hvordan du kunne løse dit problem. Hvordan finder du frem til, at det er her, at du kan gøre en stor forskel på din hverdag, og det er, i dit tilfælde er det jo om morgenen, kan man, ja, sige. Jeg tror, det var ligesom i
i vejen tilbage, eller hvad man skal sige. Fordi at, jeg starter jo det her med 2 timer, 3 timer, og der skulle jeg så med hende fra kommunen, for jeg skulle søge noget. Og det er jo sygt underligt at søge refusion på sig selv. Men jeg skulle søge refusion fra kommunen, og så skal vi lave en plan. For ellers får jeg ikke nogen penge. Og så spørger hun mig, hvad kunne du tænke dig? Jamen, jeg kunne, hvis jeg selv skulle bestemme, så ville jeg gerne mødes lidt sent. Men jeg vidste, at en af de ting, jeg ville have det dårligt med, det ville være at komme for eksempel klokken 10 og gå klokken 14. Fordi at jeg ville have det dårligt med at komme valsende, og så også gå før alle de andre. Så mit, det var, at jeg skulle være der til klokken 16, men så måtte jeg jo møde ind derefter. Så i starten, så mødte jeg jo klokken 12 til 4. Og der fandt jeg bare ud af det der med morgen formiddag. Det var en god ting for mig. Mm. Så det, jeg tror faktisk, det var egentlig igennem sådan den der plan, jeg skulle lave, blev tvunget til at lave med kommunen. Der fandt jeg bare ud af, at okay, her er der en, der spørger dig, hvad vil du allerhelst? Jamen, så kan du sige det. Og det gav bare mega god mening for mig. Ja, det er måske et godt spørgsmål at stille sig selv i ny og næ også. Ja. Altså, hvad er det, du allerhelst vil, Jim? Ja. Føler du, at du får, altså, føler du, at du får rykket mindre på tingene? Fordi du møder klokken 10, så føler du dig mindre effektiv? Nej. Jeg tror faktisk, at jeg vil sige det modsatte. Fordi at jeg er en type, der bare har brug for sindssygt meget søvn. Altså, kuren på alt for mig, det er søvn. Ja. Så nej, jeg gør det bare på andre tidspunkter. Så der, hvor folk tænker sådan, ej, hvorfor er du på din mail klokken 20? Eller hvorfor svarer du klokken 23? Ja, jeg svarer klokken 23, men jeg står også først op klokken 9. Ja. Altså, det er sådan, I skal ikke bestemme over, hvordan jeg skal svare, eller hvornår jeg skal svare, eller mine følgere nogle gange på Instagram, sådan, ej, skynd, husk nu at holde fri. Og det er jo mega omsorgsfuldt, og det skal I endelig stadig gøre, hvis der er nogen, der sidder og lytter med. Men ja, jeg skal nok prøve at passe på mig selv. Jeg gør det bare måske på en lidt anden måde end andre folk. Altså, jeg er single, jeg bor med min hund, jeg har ingen børn. Altså, jeg kan fuldstændig strukturere mit liv, som jeg synes. Der er ingen, der skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre, eller hvornår jeg skal gøre noget. Så jeg har det sådan, det skal jeg fandme også nyde, men det er sådan, det er. Ja, jeg sidder også, hverken min mor eller far, ingen i min sådan, familie har været, altså forstår den her sådan iværksætter. Mm. Altså kommer meget fra fabriksarbejde og helt almindelig lønmodtagerjob. Mm. Og det har været det eneste sådan rigtige for dem. Ja. Og de har enormt svært ved sådan at kunne forstå det her med, at man gerne vil ligge mange timer, man gerne vil ligge mere end 37 timer i hvert fald. Og at man også kan tænke på arbejde, når det er, at man har fri. Mm. Altså, vi har stadig en kamp nu om dagen med at få dem til. Måske jeg kom frem til, at det er okay, at de ikke forstår det, så længe de bare accepterer det. Mm. Fordi det er en helt anden verden, og jeg har også selv haft et helt almindeligt arbejde dengang. Mm. Så jeg kan også godt se, hvor forskelligt det er. Men, ja. Men jeg har også selv haft 2 episoder, som indikerede tegn på stress. Ja. Og jeg tror, at jeg hele tiden er blevet kastet i hovedet, passende på dig selv, mm. lad nu være med at arbejde for meget. Mm. Så tror jeg måske, at det ubevidst har lagt op i hovedet på mig, at jamen, lige snart jeg så kan mærke de her fysiske tegn, mm. og det var nemlig fysiske tegn, lige snart jeg kan mærke dem, så stopper jeg også. Mm. Altså, jeg tror sådan, målet er lidt at komme hen til der, hvor du er så klar op i hovedet, og kender dig selv så godt, mm. at du ved godt, hvornår du skal stoppe. Og du ved også godt, hvad du skal gøre for at sætte dig selv på pause på en eller anden måde. Om det er en gåtur nede ved vandet, eller om det er at bare ligge og se tv og så videre. Det synes jeg er enormt vigtigt. Og jeg synes også, at det er de historier, der er vigtige at få frem. Mm. At det ikke netop er, har vi nævnt ham, Jesper Buchs, sådan Just Eat-historie. Mm. Der bliver den eneste rigtige måde at være succesfuld på. Altså, jeg synes bare, at det var svært omkring det her med stress, det er, at lad os sige, at der er en, der lytter til det her, som faktisk sidder i en situation nu, og har det rigtig skidt, og faktisk er kommet derhen. Det, der var problemet, det er også bare at sige, jamen, hvis du nu er meget alene, altså, jeg ikke har ret mange medarbejdere, så kan det også være den der med at sige, altså, det var lidt det for mig, at jo, jeg kunne jo godt mærke tegnene, men hvis jeg trak den time, eller hvis jeg satte mig og så tv,
jamen, så sejlede det bare en time efter. Altså, du ved, det var den der hele tiden hønen og ægget. Altså, så jeg synes nogle gange, så kan jeg godt forstå, hvis der er nogen, der, når jeg siger, jamen, så gør jeg det, eller så kan jeg godt forstå, hvis de bare tænker, ja, det lyder fandme da bare nemt, fordi at hvis jeg trækker stikket en time, ikke, så vælter lortet. Altså. Ja. Og det var jo også sådan, jeg havde det, at jeg kunne, altså, mit alternativ var, at jeg tabte noget. Og der bliver man bare så ærkær, hvis man siger sådan, jamen, så vil jeg hellere smadre mig selv, ja, for ikke at tabe noget. Og det er jo virkelig ærkærhed på et højt niveau, men måske for højt, ikke? Mm. Ja, men jeg tror også, jeg er enig, og jeg tror, der er bare mange gange, hvor man selv overgør en situation, ja, i forhold til, hvor vigtigt er det her, at jeg svarer på de mails, ja, nu, eller at jeg lige hurtigt får rettet det her på hjemmesiden, eller ja, whatever, hvad det nogle, ja, gange kan være. Ja, jeg er enig. Altså, det, Jeg så faktisk noget lidt sjovt. Jeg har lige opdateret mit Outlook. Ja. Og når klokken den er efter 16, og jeg vil sende en mail, så får jeg en advarsel i Outlook, at nu sender jeg mails uden for arbejdstiden. Hold da op. Og det er jo faktisk lidt sjovt, fordi at, altså, det er jo Microsoft-baseret program. Mm. Men det er jo sådan en anden ting med at prøve at gøre alle brugere, altså folk bevidst om, at der er jo nogle tidspunkter, hvor, og det skal de jo ikke afgøre, hvornår man skal sende en mail. Men jeg var bare sådan, hvad er det for noget? Mm. Altså, og det er jo et eller andet med, at det er jo en folkesygdom på måske verdensplan. Altså, at der er så store firmaer, der prøver at give os sådan kasser for, nu skal du ikke sende arbejdsmail. Altså, ja. Det synes jeg bare, det var vildt. Ja. Hvis man skal prøve at tale lidt omkring succes, mm-hmm, men så skyld noget, som jeg tror, mange af de en eller anden sted gerne vil have. Mm-hmm. Noget, som jeg startede min iværksætterdrøm for at blive succesfuld. Mm-hmm. Har så efterhånden fundet ud af, at succes er mega subjektivt. Ja, altså, meget. Det er meget forskelligt, hvordan man, hvornår man definerer sig selv som værende succes. Mm-hmm. Hvad er succes for dig, og føler du dig succesfuld lige nu? Jeg synes, det er et vildt godt spørgsmål. Faktisk noget, jeg snakket om før. Fordi det er nemlig, at du siger, at hvad er egentlig succes? Og jeg tror, det er vigtigt, at man definerer sin egen succes. Fordi så stræber man efter noget, der måske er uopnåeligt. Jeg føler mig meget succesfuld nu, fordi at jeg har kørt det her salg igennem, og jeg er glad for partneren. Jeg er glad for den sum penge, jeg har fået. Jeg er glad for den kontrakt, jeg har forhandlet mig frem til. Så jeg tror, at jeg tror faktisk, jeg står et af mine mest succesfulde steder i min karriere nogensinde, faktisk. Det er fedt. Mm. Det er fedt. Ja. Kan du ikke prøve at så tage os igennem hele salget? Fordi det er noget, når man starter som iværksætter, så hører man meget omkring det her med at lave et exit. Altså simpelthen sælge sin virksomhed. Ja. Enten, eksempelvis i Løvens Hule, sælger man en anden del af sin virksomhed. Mm. Eller man kan også lave et helt exit og sælge 100% af sin forretning. Ja. Og det er jo, kan man sige, der hvor at mange iværksættere, de tjener rigtig gode penge, mm-hmm, og lige pludselig kan se effekten af, okay, nu kommer der nogle millioner kroner ind på kontoen, eksempelvis. Yeah. Hvordan det foregår og så videre, det tror jeg er skjult for rigtig mange. Yeah. Så kan du ikke prøve at fortælle omkring hele den proces, men måske også starte med, da du startede Party in a Box, vidste du, at du gerne vil sælge den dag? Det er så sjovt, fordi at man begynder, altså når man kommer nogle steder i sit liv, så begynder man at sådan, folk spørger om netop for eksempel det spørgsmål er de samme ting, fordi at det havde jeg heller ikke ligesom tænkt over, men der har aldrig været en exit plan med Party in a Box. Okay. Altså det har ikke været min tanke, at nu skal jeg køre op til en stor, og så sælger jeg. Tanken bag salget er, at jeg skal lave mere af det, jeg godt kan lide. Mm. Så jeg skal frigive nogle opgaver, meget drift. Og derudover så har det været i forbindelse med kapitalen. Det er jo ingen hemmelighed, at det er ikke super nemt at låne penge i banken i dag. Og Party in a Box har i al den tid, jeg har ejet det, været drevet uden en kassekredit. Det har bare været money in, money out. Ja. Og da jeg så ville have en kassekredit, der var det ikke muligt. Så jeg havde også brug for, ligesom, at hvis jeg skulle prøve at scale og udleve nogle drømme, så havde jeg brug for penge, og dem kunne jeg ikke få. Så jeg vidste også bare, at det ville blive det samme hul om hej i lang, lang tid, indtil jeg ligesom så et fornuftigt opsving. Så sådan, hele tanken omkring at sælge det er få en federe hverdag, få Party in a Box til at skalere. Så det er sådan bagtanken bag det. Okay. Og sådan de
sådan formelle ting. Mm-hmm. Du har solgt til en konkurrent. Ja, vi må godt sige, hvem det er. De hedder Temashop. Temashop. Danmarks største fiskshop. Og du har solgt 100%. 100%. Og er du tilfreds med beløbet, du har fået? Ja, jeg er meget tilfreds. Dejligt. Ja. Og hvordan kommer din sådan rolle til at være i det her nu? Ja, altså vi har været helt fast besluttet på fra starten af, at Party in the Box skal køre videre, som det er. Det vil sige, at brandet lever, som det gør. Jeg har min egen Instagram, altså Party in the Box Instagram. Vi drifter egen hjemmeside. Vi ligger fortsat i EU. Måske er det noget af pakklager, en dag skal ryge til Temashop. De har jo nogle, altså en helt anden maskine. Ding. Bare lige for sådan, at have en idé om. Altså, de omsætter for 200 millioner plus om året. Ja. Så det er sådan en rimelig meget anden virksomhed end min egen. Så der er ikke noget nyt ved Party in the Box. Der er bare det, at vi har nogle mega fede sparringspartnere, nogle helt andre stordriftsfordele. Og så især Daniel, som er founder og ejer af Temashop, har jeg et rigtig godt forhold til. Og jeg synes, det har været mega fedt at få en person ind, at når man ringer og har brug for sparring, så er vi så meget på produktplan, at vi kan gå meget nørdet i detaljerne. Det vil sige, at jeg har jo haft andre investorer, såsom Freeway og Mia Wagner. De har jo også godt kunne måske give mig noget sparring, men de har jo ikke kunne spare på det niveau. Så på den måde, der synes jeg, at det er virkelig unikt. Og grunden til, at jeg har solgt 100%, det er også, at når man er konkurrenter, så er det meget svært at undgå interessekonflikter, hvis man ikke sælger 100%. Mm. Det vil sige, et godt eksempel er, at vi går på en messe sammen. Jeg ser et specifikt produkt. Hvem skal have det? Mm. Skal Party in the Box? Skal Temashop? Vi kan også begge to have det. Men der vil hele tiden blive sådan noget. Det kunne godt blive en konkurrence sammen, men der vil hele tiden blive noget mismask. Og jeg ønskede ikke at indlede et partnerskab, hvor man havde sådan en behov for at konkurrere. Ja. Så nu, den konstellation, du kommer til at sidde i, det er, at du går tilbage til at være lønmodtager. Ja, ja, det er vildt. Har det været noget, der har fyldt noget for dig? Ja, det har fyldt noget for mig at få en bedre løn. Okay. Fordi jeg synes, at i rigtig, rigtig lang tid har jeg har arbejdet rigtig mange timer for, hvor jeg synes, jeg selv var mere værd i lønkroner. Okay. Og det, det er egentlig ikke fordi, at lønnen som sådan er det er mere levevilkårene. Altså, jeg synes, det er træls, når man skal ud og spise med veninderne, så skal man lige tænke, er det en god idé, at du bruger 300 kroner her, eller skal du tage det ekstra glas vin? Altså, jeg har virkelig brug for at nyde livet nu. Altså, ja. Jeg synes, jeg har givet så meget. Og det er også en kæmpe accept, jeg har fået af Daniel. Altså, han forstår godt, og han har godt set, for han har jo fulgt med, at hvis jeg skal performe og levere, så skal jeg også bare komme op på det, jeg vil sige, normal livsstandard. Ja. Altså, jeg havde før en cykel og et elløbehjul. Så jeg har ikke ejet en bil, siden jeg blev iværksætter. Så når jeg skulle noget, så skulle enten hentes, eller så måtte jeg jo op på elløbehjulet. Ja. Det var sådan, for det at sige, blevet så moderne. Det blev så moderne, men det fandt man langt inden ud fra EU ind til Aarhus på elløbehjulet, bare sige. Ja. Så det er et eller andet sted, sådan kan høre på dig lidt, det er, at de sådan gode ting, der var ved at være iværksætter, dem kan du flytte med over i samtidig at have stabiliteten og, trygheden ved at vide, der kommer noget ind hver Præcis. Måned. Og der er jo også nogle bekymringer ved at være founder. Kommer der penge ind på kontoen? Kan vi lønne næste måned? Altså, det synes jeg ikke, at det har været et problem, men der er også bare en masse bekymringer, og sådan, hvis jeg bare skal være helt grov, det er Daniels ansvar nu. Mm. Jeg har ikke noget ansvar. Altså, det har jeg, fordi jeg er det der, altså min ansættelseskontrakt, der står der daglig leder, altså jeg skal jo sørge for, at Party in the Box løber rundt, og sørge for alt, der står i den, men brænder hele lortet, ja. Så er det altså Daniel, der skal sørge for, at det ikke går ned, når man er hjem. Og det kommer du ikke til at savne? Det tror jeg ikke. Okay. Jeg tror virkelig, der er mange, der ikke kan forstå det, for jeg har jo snakket med tætte personer, inden jeg lavede salget. Der var mange, der stillede spørgsmålstegn til det der med, kan du godt leve med det? Jeg tror bare virkelig, at jeg var kommet et sted i mit liv, hvor sådan, enten så gør du det her, eller så gør du noget helt andet. Så jeg var ligesom ude over den kant ved at sige, jeg gider ikke kæmpe så meget mere. Nej. Jeg har kæmpet nok. Jeg synes, jeg har gjort alt, hvad jeg kunne.
Men jeg tror, der er mange, der ikke har svært ved at forstå det, faktisk. Ja. Fedt. Sådan lige her til sidst. Mm-hmm. Hvis du skal prøve sådan at summere op fra 2017, til du startede mm-hmm. og har lavet salget, som jeg tror, mange vil antage det som værende succesfuldt. Mm-hmm. Altså bygge en virksomhed, som mm-hmm. du kan sælge til mm-hmm. et beløb, som du selv er meget tilfreds med. Mm-hmm. Det er succes i manges øjne. Mm-hmm. Ja. Hvad er sådan, hvis man skal korte det ned til nogle få ting, hvad er det sådan nogle råd, nogle store learnings, som du eksempelvis har gjort dig, som jeg er jo trods alt kun på mit tredje år. Ja. Jeg har vel også kunne lære sindssygt meget af det. Ja. Uha. Jamen, når jeg normalt bliver spurgt, hvad er et godt råd til iværksætteri, så bliver det jo sådan lidt mere med, at hvis man har en idé, så gør det. Men jeg synes, det bedste produkt, man kan skyde ud i en verden, det er, hvor man løser et problem. Mm. Så det er i hvert fald nemmere at få afsat det. Og så er jeg meget sådan på det der med, lad være med at spørge din mor eller din kæreste eller din far, om det er en god idé, fordi de synes, du er en stjerne. Det er ligesom dem i X-Factor, der blev sat derind, og de synger helvedes til, men der er nogen, der har sagt, de sang godt. Altså sådan, få noget trygtestet det, du laver. Og så tror jeg også det der med, selvom du er fuldstændig in love og forelsket i din egen virksomhed, så husk også på, at der er også andet i verden end det. Og også når det går højt, og der er mega succes og så videre, altså der er virkelig andet i den her verden. Du behøver ikke arbejde de her 90+ timer for at få succes. Nej. Og så måske også det, vi lige snakkede om, du definerer sig din egen succes. Det kan godt være, at der er nogen, der ikke synes, det er succes. Ja. Men du bestemmer altså helt din egen succes. Præcis. Fedt. Mm. Jamen, tak for det, og tak for... Nu blev vi også færdige med at spise. Ja, vi blev færdige med at spise. Det var virkelig lækkert, ja. Og det er faktisk sjovt, jeg blev spurgt om nogle lidt andre spørgsmål i dag, som synes jeg gav god refleksion. Det var også lidt dejligt, at det ikke var det, man plejer at svare på, så det var dejligt. Det er godt at høre. Mm. Fedt. Jamen, tak fordi du gad at komme. Og, det er mig, der takker. Vi tæller ved. Det gør vi. Tak for at lytte med til dagens afsnit. Husk at følge podcasten, så du ikke går glip af fremtidige episoder. Og hvis du kan lide det, du hører, så vil jeg være utrolig glad for, hvis du vil bedømme podcasten også. Vi ses næste gang.